Hej og velkommen til rejsen til Filippinerne. Jeg har glædet mig meget til den her video, da vi skal besøge min mors hjemland. Det er 8. gang, jeg skal til Filippinerne, fordi min mor har jo løbende igennem min barndom masser af gange taget mig med. Første gang var i 94, da jeg var blot 1,5 år gammel. Og så igen i 99, og i 03, i 07, i 09 og i 11. Og sidste gang var i 2014. Det er 9 år siden, jeg sidst har været der, så nu er det på tide, at jeg kommer tilbage. Så jeg glæder mig. Og i den her videoserie af 4 afsnit, der skal vi besøge Cebu City, vulkanen Mayon ved byen Legazpi og øen Bohol, hvor min mor hun er født og vokset op. Glæder du dig? Ja, meget gerne. Så ses vi om 22 timer. Vi begynder vores rejse til ølandet Filippinerne, som er en tidligere spansk og senere amerikansk koloni i Sydøstasien. I dag er Filippinerne selvstændigt og består af 7.641 øer. Landet er inddelt under 3 regioner: Mindanao i syd, Visayas i midten og Luzon i nord, hvor hovedstaden Manila også er beliggende. Der tales 130 til 195 forskellige sprog og dialekter, men Filipino er sammen med engelsk de 2 officielle sprog. Og så er Filippinerne verdens 13. mest folkerige land i verden, med en befolkning på knap 114 millioner mennesker i 2023. Filippinerne var under spansk herredømme i 333 år, fra 1565 til 1898, og derefter under amerikansk ledelse frem til 1946, hvor Filippinerne blev et selvstændigt land. Så ankom vi til Cebu City, Filippinernes ældste by. Det er i hvert fald her, at spanierne lagde til, dengang man ville kolonisere øerne, som dengang var delt op i mange små kongedømmer. I dag skal vi se på en del af levnene tilbage fra den tid, hvor spanierne kom, og lære, hvad der egentlig skete. Filippinernes første møde med europæere, det var i 1521, da den portugisiske søfarer Ferdinand Magellan under spansk flag lægger til i den dengang lille fiskerby Cebu. Hans mission var at skabe en vestlig søvej til krydderiøerne i Indonesien i et forsøg på at få kontrol med krydderihandlen i den vestlige verden. I Cebu der møder han Cebus leder, Raja Humabon, som han hurtigt bliver venner med. Og jeg kan forestille mig, at spanierne de har set meget guddommelige ud med deres store skibe, hårde rustninger og mere udviklede våben end sammenlignet med cebuanerne, som dengang bare var simple stammefolk. Så som et tegn på deres venskab imellem, så konverterede Humabon sig og familien og hundredvis af andre stammefolk sig til spaniernes religion, den romersk-katolske kristendom. Men på den betingelse, at Magellan han kunne besejre nabofjenden Lapu-Lapu, som var leder af naboøen Mactan. Men ved slaget ved Mactan, der lykkedes det desværre ikke for Magellan at besejre Lapu-Lapu, men bliver selv slået ihjel. Spanierne havde vist, at de ikke var så guddommelige, som de havde gået og troet. Og venskabet til Humabon det smuldrede, og spaniernes forsøg på at kolonisere øerne, det gik i vasken. Og de måtte sikkert skuffet rejse hjem igen. Det ser måske ikke ud af meget, men inde i den her 8-kantede pavillon, lavet af koralsten i 1800-tallet, der er det kors, som Magellan han plantede i 1521, da han ankom til Cebu. Det er et symbol på kristendommens fødsel her i landet, så på den måde kan det lidt sammenlignes med Jellingstenene i Danmark. Mange har troet, at det her kors har haft mirakuløse og helbredende kræfter, så folk har gennem flere hundrede år hugget små fragmenter ud af korset. Og for at beskytte korset mod fra at forsvinde helt, så har man indkapslet det inde i et andet trækors, som er det, man i virkeligheden ser.
men inde i det, der skulle det oprindelige kors være. Oppe i loftet, der kan man se nogle vægmalerier, som skildrer 2 begivenheder. I højre side, der kan man se, da Magellan han planter korset i jorden, da han ankommer til Cebu i 1521. Og i venstre side, der kan man se, da Raja Humabon og hans hustru, de bliver døbt. Og i baggrunden, der er der en Kristusfigur, som han får i dåbsgave, som hedder Santo Niño. Og den skal vi se lidt nærmere på nu. – 44 år efter, at spanierne havde forladt Filippinerne, så kom de tilbage igen i 1565 under ledelse af Miguel López de Legazpi den her gang. Og det lykkedes ham at annektere mange områder i Filippinerne. Og under en haven i Cebu City, der fandt man Kristusfiguren Santo Niño i en delvist nedbrændt bygning i en kasse. Og på grund af dens hellige betydning, så grundlagde man en kirke samme år, netop på det sted, hvor man fandt Santo Niño-figuren. Og det er den her kirke bag mig, Basilica Minor del Santo Niño. Det er den første kirke i Filippinerne, og inde i den kirke, der kan man se Santo Niño-figuren, som spiller en stor rolle i filippinsk kultur. Hvert år, den 3. søndag i januar, der afholder man Santo Niño-festivalen, Sinulog, her i Cebu City. Og det er en festival med millioner af mennesker i gaderne, hvor man med parader og hvor man danser til ære og bekræfter sin tro på Jesus og Gud. I 2013 der blev den her kirke desværre også ødelagt på grund af jordskælvet, hvor hele klokketårnet faktisk brasede sammen, og der kom flere revner i facaden. Så den her kirke måtte også under renovering og åbnede igen i 2015. – 30 år efter Legazpis ankomst til Filippinerne og hele annekteringen af alle øerne, der blev Cebu ophøjet til et bispedømme, altså i 1595. Og så byggede man en ny kirke til hovedsædet for den første biskop i Cebu. Der var godt nok 2 kirker i Cebu allerede, men man valgte at bygge en tredje. Og det blev den her, Cebu Metropolitan Cathedral. Og ligesom så mange andre historiske ting, så er den her bygning også bygget af koralsten. Inden i den her bygning, der er der et museum med kristne artefakter fra gennem tiden. Og det er en masse efterladenskaber fra de helgene, der nu har været her. Og hvis du er filippiner, så er det gratis at komme ind. Men fordi jeg er udlænding, så skal jeg lige betale 100 peso. Sådan er det.
Legazpi lykkedes med at samle alle øerne til et samlet rige og blev den første leder af Filippinerne under titlen generalguvernør. Herefter stod han i spidsen for at genopbygge landet med byer, infrastruktur, katolske kirker og forsvarsværker. Og et af dem er her på Plaza Independencia. Fort San Pedro hedder det, og det er formentlig noget af det allerførste, han byggede, fordi man havde brug for at beskytte sig selv mod rebelske grupper i befolkningen. Så Fort San Pedro, det er formentlig den allerførste bosættelse fra spanierne i Filippinerne. Oprindeligt blev fortet bygget af træ, men i 1600-tallet der blev det ombygget til det her stenfort, vi kan se i dag, og som vi skal ind og se. Jeg står for enden af Colon Street, som er den ældste gade i Filippinerne. Den skulle angiveligt være anlagt samme år, som Legazpi han ankommer til Cebu, nemlig i 1565. Han må have været en virkelig travl herre. Den her gade har i hundredvis af år fungeret som byens centrum for shopping og forretningsaktiviteter. Men siden 90'erne der er udviklingen gået tilbage og flyttet over til mere moderne og større områder. Her for enden der har man anlagt et mindesmærke, der hedder Colon Obelisk. Og man kan undre sig lidt over navnet, fordi Colon er det spanske navn for Columbus, altså Christopher Columbus, som opdagede Amerika. Så hvorfor man har valgt at navngive den her vej og det her mindesmærke efter ham, det kan man undre sig lidt over. Men måske fordi, at Columbus jo er et symbol på begyndelsen for kolonitiden i den vestlige verden. Og altså en slags cebuanernes Christopher Columbus. Det var dagens historiske og kulturelle tur, hvor vi har lært lidt om, hvordan Filippinerne blev til et samlet land som en spansk koloni. Og hvorfor at over 90% af befolkningen er katolikker. Nu sidder vi lige her, min kusine og hendes mand, og får en dejlig drink, inden vi skal have noget aftensmad senere.
Cheers, everyone. Cheers. Thank you for joining me today. Thank you. Under vores ophold i Cebu, der har vi boet på Bay Hotel, som er et meget stort 4-stjernet, moderne og luksuriøst hotel fra 2017. Har 668 værelser, og det første, der møder en, når man kommer ind, det er det meget høje sikkerhedsniveau, hvor du skal igennem en metaldetektor, og dine løse genstande og tasker skal igennem røntgenstråling. Det næste, der møder en, det er lobbyen, som er af katedralske dimensioner. For ca. 150 kroner, så kan du købe adgang til morgenbuffeten, som er meget lang. Jeg lyver ikke, når jeg siger, at buffeten formentlig er 60 meter lang. Jeg vil tro, at du ikke er i stand til at smage på hver eneste ret. Her på 21. sal, der har vi en swimmingpool, hvor der er udsigt ud over Cebu City. Meget dejligt. Der kan man godt få en lille morgendukkert, inden man skal afsted ud og se dagens oplevelser. På 22. og øverste etage, der finder du Twilight Roof Deck Lounge and Bar, hvor du kan slå dig ned, tage en drink, slå dig lidt løs på dansegulvet og bare nyde den dejlige aftenudsigt ud over Cebu City.